Oscar, Yankee, Romeo, Alpha 2. We have collided. We have collided. Efterlysning. Er der en læge eller en sygeplejerske ombord? Bare rolig. Det er ikke en skibskatastrofe på Bornholmerfærgen, men blot en øvelse. En af den slags, der skal sikre, at noget i retning af Skandinavien Star aldrig rammer i Østersøen. I dagens anledning er de almindelige rejsende til og fra Solskinsøen i Østersøen udskiftet med små 100 værnepligtige fra opklaringseskadron. Det er 16 sømil syd for Bornholm begynder øvelsen for alvor. En meddelelse til passagererne. Giv agt, der er kollision. Giv agt, der er kollision. Poul Anker er kollideret med et svensk skib, og færgen er i store problemer. Hjælp! We have 5-2 injured person on board, and of them, 10 is critical. Færgens besætning gør, hvad du kan, men brændende kahytter, kemikalieudslip og bunker er sårede for kommandobogen til at slå stor alarm. Her er Oscar, Yankee, Romeo, Alpha 2. This is the rescue center. I hear your practice calls. Heldigvis er hjælpen nær. I løbet af kort tid er Poul Anker omringet af redningsskibe, mens helikopter i pendulfart flyver såret til hospitalet. Imens rykker tyske brandfolk ind for at slukke ilden og hente såret ud af de brændende hytter i bunden af skibet. Det er anderledes. Det er anderledes, men det er meget spændende. Der sker jo noget. Det er ikke som de almindelige både brandøvelser, vi holder. Det er mere live, det her. For at presse de medvirkende har øvelsesledelsen til gengæld givet køb på realisme. Ej, det er meget urealistisk. Det er meget urealistisk. Men det er sådan noget, vi bliver nødt til for det worst case. Man siger, jamen, det kan ikke ske. Nej, men det kan godt ske. Måske alligevel, ikke? Så det giver tryk på dem, der skal tage beslutninger, og tryk på besætningerne. Først på eftermiddagen er ilden slukket, og den sidste passager bliver hentet af en svensk helikopter. Dagens del af Baltic Cyrex er forbi. Jamen, det er gået rigtig godt. Poul Anker har lagt skib og besætning til, og de har været virkelig engageret, og de har kørt det rigtig, rigtig godt.